Jeg har fire mixer i dag, og så har jeg den her herredobbel. Og fem kampe i hallen, ikke? 3 over 9. Og 5 minutter. Og boys, i hovederne på dem her fra start af. Op og sidde på dem. Ja, boys. Godt, Nør. Godt trådt ind i den første, ikke? Det er den første, du forventer her. Stærkt. Godt her. Godt færd. Vi kan faktisk ikke komme særlig meget fart ind i deres angreb. Nej, det er jo fordi, de gerne vil have, at vi ligger og laver noget hernede fra. Ja? Drenge, vi skal ind og sidde på for starten her. Det er godt, Nørre, det der. Ikke det der prik der, så får vi den lige op i skeen her. Klar på firen her, for drejet den ikke ind over skallen på formanden her. Det kommer ikke nemt. Selvfølgelig skal vi arbejde. Altså for fanden. Det er ikke bare fordi i starten der gik de med på det her, hvor de spillede ind over hovedet på os. De er godt klar, når vi ligger og prikker nedad på dem, så smider de den bare væk nu. Så må man sige, så skal vi arbejdsskoene på, og så må vi lægge og cutte noget mere, indtil vi får chancen. Og så gang i benene her. Ja, men du vinder, fordi du rykker ind i den, ikke? Så kommer fejlen for ham. Hvis du tøver lidt, så får du den lige bæret. De skal tilbage til og kunne træne igen og komme i ordentlig form, og Niklas skal have noget mere bevægelse på, så spiller de en rigtig, rigtig fin herredobbel. Nu håber vi, at vi kan få 4 mixer hjem her bagefter. Slutter i aften med den allersidste, men vi skal helst vinde nogle kampe nu.